synes I, der skulle være på Frederiksberg? Flere legepladser, flere sjove familielegepladser. Nogle bedre skolegårde. Fordi så kan man være mere aktiv på legepladserne og alt muligt. Så kan man have det sjovt i frikvarteren i stedet for bare at gå rundt. Jeg skal finde to stik, som ligesom passer sammen. Og før jeg gør det nemmere, så kan man se ude i hjørnerne, og så kan det passe sammen. Vi har lavet sådan en park, hvor små børn kan hygge sig og have det sjovt. Så har vi nogle gynger og et sted, de voksne kan sidde i, mens børnene for eksempel leger. Og nogle skraldespande. Og så har vi også en statue. Tror du, det kan blive realistisk? Ikke rigtigt. Vi så også en hjemløs på vej herover, der lå på en bænk med en sovepose. Og det er lidt ubehageligt, fordi at man skal, det er også en til at tænke på, at man skal være taknemmelig på det, man har. Hvad er det, I er i gang med her nu? Vi er i gang med at skrive om det, vi har bygget. Ja, og så har vi også lige taget sådan nogle billeder af nogle ting.